Jeg har røget pot i 45 år, og det har jeg haft virkelig meget glæde af. Jeg ved selvfølgelig godt, at der er en anden side. Jeg har set folk, der får angstanfald. Jeg har hørt om folk, der får psykoser. Der er også nogle mennesker, der kommer til at ryge så meget og dagligt, at de til sidst ender i et misbrug og bliver sløve og apatiske og har svært ved at komme op af sofaen. De farer skal vi selvfølgelig være meget opmærksomme på. Men jeg synes også, vi er nødt til at fortælle, at der er de positive sider, for det vil mange mennesker, 100.000 af mennesker, selv have oplevet. For mig handler det især om, at der er et kreativt boost i at ryge pot. Det bruger jeg som forfatter, når jeg skriver bøger. Der er noget sanseudvidende, som man især har glæde af, når man hører musik, når man spiser mad, når man ser en film, og i særdeleshed, når man dyrker sex. Derfor har jeg skrevet den her bog, Øvis lille bog om pot, hvor jeg prøver at dele ud af mine egne erfaringer og af den viden, der er på feltet. Nogle meget enkle greb er nok til, at man minimerer risikoen for at komme ud i de ubehagelige situationer. Og de greb, synes jeg, skal ud til verden, fordi vores sundhedsmyndigheder kan ikke gøre det. Man kan jo ikke informere om et ulovligt stof. Så den her bog er skrevet til jer, der er nysgerrige.